velkommen til Film News. I dag lægger vi ud med at tale om de berømte film Mission Willy Søvndal. Der udkom i dag den tredje og måske sidste film nogensinde. Vores reporter har fået et eksklusivt interview med Emil Leilrik, som er hovedpersonen i filmen. Emil, hvordan har det været at medvirke til Mission Willy Søvndal 3? Det har været rigtig sjovt, og alle her på holdet, de har det bare rigtig godt sammen. Så vi er næsten en familie, vil jeg sige. Tror du, at det bliver den sidste film? Altså, jeg kan ikke helt udtale mig om det, men det må jeg ikke sige, Bliver det sørgeligt at ikke indspille med dit nu fantastiske hold? Altså, som jeg sagde lige før, så kan jeg ikke udtale mig om vi slutter, men hvis det bliver slut, så bliver det meget sørgeligt. Jeg tror, jeg vil græde mange nætter i søvn. Jeg græder mig selv i søvn simpelthen. Men Nia den cykel, og er ved at producere en ny film, som hedder Laser Game, som du medvirker i. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad den handler om? Jamen, den handler simpelthen om en agent, som vil have et meget kraftfuldt våben, som kan skyde med laser. Men der er en skurk, som har taget det her våben, og han skal så kæmpe mod ham for at få våbnet tilbage igen. Ja, det bliver spændende at se den film, og tak for din tid. Det var så lidt. Netop den omtalte film Laser Game kan du se trailer for her. Så har vi ikke mere for i aften. Tak fordi I gad se med, og vi ses i næste uge. At airplanes in the night sky like shooting stars. I could really use a wish right now,